På onsdag kl. 19, der skal jeg holde foredrag i det gamle rådhus ved Stenderpladsen, hvor jeg skal fortælle om Viborg sygehusets udvikling efter 2. verdenskrig. Jeg skal fortælle om, hvordan Viborg på daværende tidspunkt var et af landets helt store sygehuse fremover en kommunal reform, som gjorde Viborg til hovedsygehuset i Viborg Amt. Vi kommer til at høre om den kliniske udvikling, altså hvordan ting udviklede sig inde på sygehusafdelingerne. Vi kommer til at høre om den politiske udvikling, mere ordnet betragtet. Og så ender vi forhåbentlig ved det nye akuthospital, som i de her dage snart bliver taget ind i det.